Jeg hedder Anja Andersen, og jeg har den ære at være præsident for Selskabet for Naturlærens Udbredelse i daglig tale SNU, som sammen med Rundetårn har den her fantastiske udstilling Fra forsker til folk. Det var noget, H.C. Ørsted var optaget af. Det er noget, mange forskere har været optaget af siden, og som jeg selv er optaget af den dag i dag. Nemlig, hvordan får vi ligesom fortalt folk, hvad er det, vi forsker i? Hvordan gør vi det? Og hvad forestiller vi os, det kan bruges til? Sådan så, at folk i vores demokrati er bedre klædt på til ligesom at tage nogle beslutninger til, hvordan kan tingene fungere, og hvad betyder det med pesticider i grundvandet? Hvor hurtigt skal en vindmølle køre, før den bliver ulidelig at høre på, og den stadigvæk laver energi og alle de der ting? Vi står på skuldrene af rigtig mange, og det er så det, som udstillingen den viser. Den viser både nogle forskere, som de fleste måske har hørt om, men også nogle af de forskere, som man måske ikke har hørt om, som var store i deres samtid, men af en eller anden grund af eftertiden måske er gået lidt i glemmebogen. Og så synes vi, det er meget fint at hive dem frem igen og ligesom vise, at der er faktisk noget, vi som land, som Danmark, kan være utrolig stolte af, nemlig at vi har simpelthen en hel perlerække af store forskere. Og det er jo fra Tycho Brahe over Ole Rømer, der opdagede lysets hastighed, til H.C. Ørsted, som grundlag hele elektromagnetismen, til Niels Bohr, der grundlagde atommodellen. Der er jo en grund til, at de der forskere, de kommer fra Danmark. Det skyldes faktisk, at vi har et højt uddannelsesniveau og en skolereform. Og en af dem, der var med til at sørge for, at vi fik god skoleuddannelse, det var Kirstine Meyer, som man også kan møde her i udstillingen, som lavede den første lille lærebog og kom med den fuldstændig overraskende idé, at eleverne skulle selv lave eksperimenter. Så i stedet for at læreren stod og lavede et eksperiment, eleverne kunne kigge på, så havde hun en idé, om man lærte måske mere af at gøre det selv. Så en af de ting, vi har her, det er forskellige typer af havvand, som man så kan smage på, for at finde ud af, hvor salt det er. Vandet i havene har forskellig saltholdighed. Og det vil sige, at hvis man skal finde ud af, hvordan havstrøm er, som var det, som den danske forsker Martin Knudsen han var ekspert i, så er det sådan, at alt efter, hvad saltindholdet er, så flyder vandet i forskellige lag. Men hvis man så ligesom går ud og tager en vandprøve, og så skal man finde ud af, hvor salt er det, så skal man jo have en standard vandprøve, hvor man ligesom har et standard saltindhold. Og det er så det, vi har liggende her. Og det bruger vi den dag i dag, når vi ligesom skal måle noget, så skal vi jo ligesom vide, hvad er det i forhold til standardvandet. Og der var Martin Knudsen bare helt enestående. Og han er sådan stort set glemt i dag, og det synes vi var ærgerligt, så vi er glade for at kunne vise, hvad var det, han fandt ud af, og hvor betydningsfuldt det er, også for forskning i dag. Snyd ikke dig selv for at komme ind i Rundetårn og se den her fantastiske udstilling Fra forsker til folk. Du har chancen for det helt frem til den 20. oktober, det vil sige også hen over efterårsferien. Den er egnet til alle mulige forskellige aldersgrupper, og hvis man er så heldig at være her tirsdag og onsdag aften fra oktober, så kan man jo også lige kigge i kikkerten. For det er jo sådan, at Rundetårn er jo ikke bare Danmarks, men Europas ældst fungerende observatorium, og i dag er det Folkeobservatorium, så man kan gå op og kigge på stjernerne. Og når man så kommer ned igen, så kan man jo lige tage resten af udstillingen, hvis der var noget, man ikke fik set, for så har man forhåbentlig fået pirret sin nysgerrighed endnu mere.